Jesper. Man har brug for mange kræfter på det stående, Mathias. Skift niveau, når du laver de der, Mathias. Du bliver bare siddende næste gang, Mathias. Fanger hans ben. Kan godt, Jesper. Og vend i en halvgard. Ja, så det er rigtig godt. Lad ham ud, lad ham ud. Gå tilbage, gå tilbage, gå tilbage. Rul fremad, fremad, fremad. Stærk, stærk, stærk. Det skulle være mig nu. Få kontrol over de ben der, Mathias. To minutter igen, Mathias. Så hop i guard, Mathias. Ikke giv ham ryggen. Ikke giv ham ryggen, Mathias. Hoften, Jesper. Fangerspil, fangerspil. Sådan. Videre, videre. Færdig ben, færdig ben. Yes. Op. Op. Indover. Drej rundt igen, ligesom før. Rigtig godt. Pas på halsen. Få hans arm væk. Få hans arm væk, Mathias. Mathias, få hans arm væk. Sådan. Ind og færdig ben. Brug din egen ben noget mere, Mathias. Færdig hans ben. Og så Mathias, et halvt minut tilbage. Hop i guard, Mathias. Kom så, Jesper, det sidste. Tro på det, når du går ind, Jesper. Kom så. Godt tror du på det. Jeg sætter fat i benet. Halvgard. Jesper. Halvgard. Pas på benet, Mathias. Pas på benet. Det er rigtigt, Jesper. Der er 15 sekunder igen, Mathias. Du kan sagtens holde den der. Han var ikke træne over der, mand.